Så da jeg spiste, jeg er ved at gøre det samme, jeg gjorde i går. Faldt i søvn og vågnede op timen efter, at jeg ikke kan sove igen. Så skal jeg lukke det hele ned, inden jeg sover. Jeg er i hvert fald ved at vågne op kl. 5-6 i stedet for 1. Ris og toast. Det koster 10 kroner stykke, så. Så med spis. Det synes jeg er fint nok. 10 kroner stykke. Det var en pose slik koster det så. Så er det bedre at spise end en pose slik. Så uploader i morgen. Men de er lidt tørre. Det er sådan noget billig toastbrød med billig skink. Det skulle have været sådan noget hvidløg smør, ligesom de der flyt. Nogle baguetter der med smør på, man skal købe. Der skulle være sådan noget smør, ligesom baguetter og sådan noget. Lige smule tomat og sådan noget bedre skink og mere ost.